Det er jo ikke nogen hemmelighed, at sådan noget tung grej, det er ikke gratis. Så vi har prøvet lidt af hvert. Vi har prøvet økonomiklassen, og vi har prøvet toppen af poppen. Økonomiklassen, 400 grams jig, 9 euro. Jig, ja, hvad kalder man det? Er det. En mere, bare i blå. Det fede er, at der er allerede krog i røven af den der. Så har vi 150 gram sandile. 150 gram igen. Sandy Andy. Forskellige afskygninger. Det hele skal prøves. Besen. Blå fætter. Økonomiklassen igen. Jeg ved ikke engang, hvor tung den her. Den er faktisk kun 170 gram. Vi prøver. Det var tung den her. Vi har aldrig været i Saltstrøm før, så vi aner ikke, hvad grej det kræver. Så vi har prøvet lidt af hver, lidt forskellige vægte. Den her, 510 gram, det er over i den lidt mere dyre kategori, 25,5 euro. Men jeg tror virkelig på den der. 265 grams sandile. Stingerkrog. Storm. Som vi jo er kæmpe fan af, dem fiskede vi med sidste gang, og havde rigtig godt held for den fiskeri. Ja, først også sej og torsk. Så makrel-invitation. Jeg bilder mig selv ind, den her kan gå for en stor sild, så nu må vi se, om det er noget, der sidder på. Det skal lige siges, hvis der er nogen, der er nysgerrig efter specifikation. 398 gram og 17,5 euro. Så det skulle også til at komme over. 3 pakke Storm, 385 gram, 18,5 euro. Lady Mamarosa. Flere sandile. Flere sandile. Jeg har også med krallen. Pink sandile. Det skal man have. Og stænger kronen. Det var nok nærmest det, vi skal have med til turen. Derudover så har vi bestilt en ordentlig røvfuld pirke, som ikke er kommet endnu. Dem henter jeg på mandag. Og vi har været så heldige at skrave lidt sammen fra nær og fjern, så jeg tænker, vi er dækket godt ind med grej. Ej, vi vil være ganske godt kørende. Den her gang, der tager vi en regulær kastestang med op også, så vi kan være ude og prøve at kaste med jigsene. Og vi har vores pirkestænger med os. Så vi er godt klædt på til en rigtig god tur den her gang. Det kan godt ske, at vi har købt alt for meget. Man kan sige, at vi har en forventning om, at med, på grund af strømmen, at vi kommer til at smide noget grej væk. Men vi har jo meget mere, end vi kommer til at smide væk, forhåbentlig. Men vi vil bare ikke risikere, at fiskeriet det er skide dårligt en dag. Og vi står og skifter lidt rundt, og så vi står og tænker, ej, det var lige lemon bag, vi skulle have haft. Det var simpelthen den, der havde gjort det i dag. Nu har vi lidt af hvert, så det er i hvert fald ikke det, der skal gøre, at vi står og ikke fanger fisk. Nej. Vi er i hvert fald godt klædt på, og vi er rimelig fortrøstningsfulde op. Vi er jo meget spændt på det, fordi vi har ikke været der før. Det er totalt ukendt, og alle folk siger, at det er et super spændende område. Der er mange arter, mange store arter. Ja. Mange verdensrekorder, der er taget derop. Prøv lige at pakke en af de andre ud. Der er meget religion i det her grej. Altså, nogle de siger jo, at savage gear, det er det eneste, der virker. Men man skal også tage alting med et gram salt, fordi at denne her, den koster ikke engang 12 euro. Og dem her, de koster 18 euro. Så man står sådan lidt, er det religion, er det fordi, at der er nogen, der bliver lidt betalt for at sige, at det er det ene, der virker frem for det andet? Er det prisen, der gør det? Så nu har vi prøvet lidt af hvert for at se, hvad vores erfaring bliver. Fordi vi er skidelig glade med, hvad fanden der står på det. Bare det kan fange fisk. Modsat sidst vi var afsted, så tager vi jo bilen den her gang. Og hvis man tager rent og skær køretid, så er der en 3-24 timers kørsel deroppe. Ja, der er 2.000 km. Vi har sat 2 dage til turen.
hvor vi kommer til at skiftes til at køre og sove. Vi glæder os sindssygt meget til turen også. Det er lige stor en del af oplevelsen for os, fordi at Norge er jo uhyggeligt smuk. Og der er lige kommet snestorm og kulderekord op i de bjerge, vi skal krydse, så det er sådan både lidt spændende, men også for helvede, jeg tror, det er flot. Altså, ja. Det bliver for vildt, det bliver for sindssygt. Og det skal jo lige siges, det er en totalt spontan tur. Det er ikke noget, vi har planlagt, det her. Det er, jeg vil gerne til Norge. Thomas vil gerne til Norge. Ja, det er aftalt for et par dage siden, så og vi skal afsted om halvanden uge. Halvanden uge, ja. Så vi var så heldige, at der var en båd, vi kunne lege. Der var en hytte, vi kunne lege. Vi kunne ikke lege den lige så lang tid, som vi gerne ville, så vi får lige 4 overnatninger i bilen. Men jeg har lånt en tagboks, så må lorten skulle ligge deroppe, mens vi sover. For at holde omkostningerne lidt nede, vi begge to gang i en masse, der koster en masse penge. Så den her tur, det skal ikke være ren og skær luksus. Det er udelukkende fiskeferie. Så vi har også lige købt os fat i færdigretter, hvor der bare skal blandes vand i. Det eneste, vi tager med, det er gasblus og en gryde og en pande. Så der bliver ikke noget fancy McDonald's eller... McDonald's. eller restauranter. Vi er skidelig glade. Det er ikke mad, det handler om. Og det er sgu en del af charmen ved sådan en tur at sidde med sit gasblus og, og varme gange spaghetti bolognese. Ja. Eller bare sidde og knaske en dåstue. Det bliver godt. Det bliver hyggeligt. Og så har vi masser af snot. Alt i alt så var det en super god tur, vi har haft i dag. Og nu skal vi bare i gang med at nørde grej. Og så skal vi jo afsted om ikke lang tid. Det skal der nok komme meget mere video for. Fedt, I gad os med.